Holbæk Teater er utrolig aktiv. Lige i øjeblikket, der har de en forestilling i Museumsgården i Holbæk, som er hylende morsom. Og det starter med, at skuespillerne sådan farer lidt forvirret rundt, fordi de går og venter på et meget berømt teater, der skulle komme fra London sammen med en løve. Og ja, men der er virkelig, virkelig noget at grine af. Man starter, hvis man har lyst til det, så kan man bestille en æske med noget mad i, og så kan man sidde og hygge sig med det på det grønne område på Museumsgården, og derefter. Så der er to pauser, rigtig spændende forestilling, og I kan bestille billetter på nettet. Brian, Shakespeare, det lyder rigtig, rigtig kedeligt, hvis man har forstand på kunst. Ja, jeg vil sige, hvis man har forstand på kunst, så vil jeg fleste synes, at Shakespeare er rigtig smukt og poetisk og vidunderligt og dramatisk. Og at det er jo teater og poesi i sådan, selvfølgelig en gammeldags form, det er jo rigtigt, og med et højt sådan ravende sprog, ikke? Men det kan også noget. Det er jo, men og du hensyder til vores forestilling, vi spiller her i den smukke Museumsgård, som jo har sit udspring i en Shakespeare-forestilling. Og det er noget, et stykke, der var 20 minutter, og I har brugt 15 minutter af det, og folk skraldgriner rigtig, rigtig mange gange. Det er lige før, man får ind i maven. Altså, det er et græsk savn, som Ovid har skrevet om. Så det er meget, meget, meget gammelt. Om Pyramus og Tisbe. Pyramus er en mand, og Tisbe er en kvinde. Og de er unge elskende, og de må ikke få hinanden for Tisbes far, og derfor må de viske sammen gennem sprække i en mur. Der aftaler de at mødes på et hemmeligt sted, ved et morbærtræ, ved Ninus' grav, om natten i måneskinnet, for de så kunne udleve deres elskov der. Så sker der det, at Tisbe simpelthen møder en løve derude. Hun flygter, taber sin kappe, løven tager fat i kappen og rusker den og flænser den og flår den. Og så går den igen, for der var jo ikke noget at komme efter. Og så kommer Pyramus og ser kappen og tænker, nej, løven har et Tisbe. Og så slår han sig selv ihjel. Og så kommer Tisbe frem fra sit skjulested og ser den døde Pyramus, og så slår hun også sig selv ihjel. Så ligger der to døde der. Og den kender man måske også fra Romeo og Julie. Så man mener, at Shakespeare har fået inspiration fra det græske savn om Pyramus og Tisbe til Romeo og Julie. Men præcis den her lille fortælling om Pyramus og Tisbe, den indgår i et andet Shakespeare-stykke, der hedder En skær sommernatsdrøm, hvor der er nogle amatører, nogle håndværkere, der mødes og skal lave en festforestilling, en teaterstykke for kongen. Og de øver sig så og skal spille den her Pyramus og Tisbe. Og det er jo, altså, hvad man ikke kan få, altså man kan få ret meget sjov ud af, at to mennesker skal viske sammen gennem en sprække i en mur, når nu muren bliver spillet af en kvinde. Og det var ligesom det, vi tog udgangspunkt i her, og den lille snas, det har vi taget udgangspunkt i. Vi fortæller så en historie om en teaterforening, som har inviteret et engelsk gæstespil, og det viser sig så, at de her gæstespil overhovedet ikke dukker op. Vi ved ikke hvorfor. De kommer, de ringer og siger, at vi kommer ikke alligevel. Kulisserne er kommet med cargo dagen før og står her, som vi kan se her i baggrunden. Kasser og ting og sager. Og så beslutter teaterforeningen, at vi spiller det sgu selv. Og det, altså at blive enige om, hvem der skal spille hvad, og hvordan det skal spilles, og sådan noget, det er jo nærmest en forviklingskomedie. Ja. Det må have været skægt at sidde og lave teksten til det der, fordi det, altså, det virker som om, at I har improviseret hele tiden. Vi har fundet et system, hvor vi har haft, Vibeke Vrede, som er scenekunstinstruktør, og hun har været på som instruktør, og hun er kommet med ligesom et forløb, det her forløbet er. Men så situationerne eller de enkelte scener, der er hun kommet med et oplæg, og så har vi improviseret. Og sidde rundt med bord og gakket ud og fundet på og blevet ved. Og så sagde, det er for meget, og det er bare det sjovt, eller man kunne ikke heller hedde. Sådan og sådan. Og så har hun gået hjem, og så skrev det ned, og taget det bedste. Nogle gange har vi jo optaget det på sådan en computer. Og så kunne hun høre det derhjemme, når hun kom hjem og sagde, det er jo den var sjov, og den var sjov, og den var sjov. Og på den måde er vi endt op med det, man kan se her i Museumsgården. Men det må være fantastisk inspirerende for jer alle sammen at sidde omkring ved sådan et gammelt, gammelt stykke.
Ja, det er det også, fordi det er jo på en måde, kan man jo se, altså det er jo tragikomisk. At de slår sig selv ihjel af ulykkelig kærlighed, er jo tragisk. Og hvis man går ind i det, og tager det for pålydende, så bliver det jo poetisk, og rørende, og smukt, og filosofisk. Hvis man lader muren blive spillet af en af de andre medspillere, som har lidt modstand på det, så bliver det også morsomt. Og referencerne med, vi skal kysse, det hedder også kysset i sprækken. Altså, og man får, det er jo folk selv, der laver ligesom de beskidte billeder oven i hovedet, ikke? Men vi prøver, det ender med i vores forestilling, at den her teaterforening faktisk spiller forestillingen By og Mus og Tispe. Og vi prøver at spille det så rent som overhovedet muligt. Men vi har jo åndssvage kostymer på, og malet godt op i ansigterne med teatersminke. Og teksten er... jeg bliver jo lidt morsom, ikke? Fordi... Og så er det jo utroligt så dygtige skuespillere, I er, fordi I kan simpelthen forvandle jer fra Fullerik til en glad mand på, i løbet af et splitsekund. Jamen, tak for det. Hvad skal man sige? Tak for, at du synes, at vi er nogle dygtige skuespillere. Det er et rigtig, rigtig godt hold. Vi svinger rigtig godt sammen. Det er jo noget af det, der er det vigtigste. I virkeligheden er det jo også det, vi spiller i forestillingen. Vi har et hold, der er... Vi spiller nogle mennesker, der ikke svinger særlig godt som forening. Og det kan man jo næsten kun, når man selv svinger rigtig godt, ikke? Fordi man skal vide, hvornår man giver plads, og hvornår man skal tage den, og sådan nogle ting. Men man vil også sige, at det er jo en skuespillers hånd. Altså noget af håndværket er jo, at man kan skifte. At man lige pludselig bliver helt splitteravne, sindssyg eller glad, eller, det er jo, eller ked af det på. Hvornår er de spiller forestillingen? Vi havde premiere den 12. august, og vi spiller onsdag, torsdag, fredag og lørdag kl. 19 og søndag kl. 16. Og det gør vi frem til og med den 28. august. Og inden forestillingen, så kan man hygge sig med noget mad fra Suri. Ja, Suri har lavet en lille æske, hvor der er lidt tapas nede i, og man kan vælge mellem to, en let og en mæt. Og det kan man spise heroppe i vores... Altså, det er jo et fantastisk sted her. Her er så smukt, en smuk, dejlig gård, hvor der er en utrolig god akustik, som man kan høre. Altså, vi kan gå langt ned i stemmerne, og man kan stadigvæk høre det helt tydeligt. Og så oppe i den anden ende af gården er der græsplæne og også smukke huse og en lille urtehave. Og deroppe, der har vi stillet borde og bænke op, så man kan sidde også under en parasol og nyde maden. Og vi har også en lille bar deroppe, som man kan købe drikkelse til. Og der er to pauser, så... Der er to pauser. Normalt spiller vi jo forestillinger med kun én pause. Det er jo det moderne. I gamle dage kunne der godt være flere pauser. Vi har lavet to pauser. Også fordi, at vi så gerne vil lave den sidste del med en masse sminke på. For ligesom at lave det helt store skift. Og det kræver lige, at vi tager 12 minutter, hvor vi går op og sminker. Så der er en stor pause, som man kender, på en cirka 20 minutter, og så er der en lidt kortere pause. Og en smuk, ung kvinde kommer til at se skrækkelig ud. Ja, det gør hun. Og nogle smukke mænd kommer til at se endnu smukkere ud. Eller hvordan man vil. Ja. Hvad med vejret? Har I googlet godt vejr, eller hvad? Jamen, nu har vi på Holbæk Teater jo i mange år lavet udendørsforestillinger på Løvenborg, og jeg vil sige, og sidste år var vi jo også her, og jeg vil sige, vi jeg måske holde lidt op med at kigge i vejrudsigterne også, fordi at de ændrer sig for hver time, der går. Og en anden ting er også, at hvis man er indenfor og kigger ud af vinduet, så ser vejret altid meget værre ud, end hvis man er ude i det. Her har det regnet en gang under forestillingen i et minut. Og folk tog et regnslag på. De ved jo godt, de skal være udenfor i 2 timer. Så de tager et regnslag på, og så er det det. Så gik de væk. Og så det er faktisk værre, når solen kommer, fordi så kan de ikke se, og de bliver brændt, og så skal de drikke. Altså sådan vejr som i dag, hvor det er lidt skyet, og vindstille, lunt, det er perfekt. Og hvis man fryser, så har museet tæpper? Vi har masser af tæpper her, ja. Man kan få 2, 3, 4 tæpper hver, hvis man vil have det. Om benene og nedom og opom og alle vejen. Hvor køber man billetter? Det gør man jo på internettet. På holbækteater.dk. Man kan også komme ned til os
Vi har åbent mellem 10 og 15 til daglig, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Det er på Holbæk Teater? Det er på Holbæk Teater, ja. På Vemmelskaftet 27, ja.